Denne mand er Bent E. En kendt mand på arbejdspladsen. Den uofficielle sikkerhedsrepræsentant. Ej, som gulvlægger, der arbejder man overalt, ikke? Og hvis I lige kigger ned en gang, så det her, det er jo faktisk det er udendørs parket. Klog, erfaren, effektiv og meget, meget hurtig. Han kender alle smutvejene. Nå. Jeg hedder Bent E. Til tjeneste. Jeg vil lige have... Sådan der. Nå, men jeg er gulvlægger. Og i det hele taget sådan temmelig lækker. Men hvad med sikkerheden? Sikkerheden? Nu lige... Men det er ikke noget problem ellers. Det meste, det foregår i gulvhøjde, det vi laver. Så man kan ikke falde nogen steder. Ja, det skulle lige være om på den lade side ny og næ, men... Nej, det er ikke noget problem, det er det ikke. Så... Hvor svært kan det være? Skal vi bare lige have... Nu ved jeg lige... Jeg er lige ved at lime her, vi er ved at lægge noget stavparket. Og man kan jo sige, at det er jo nemt arbejde, fordi vi ligger ned det meste af dagen. Så kan man bruge sådan nogle knæbeskytter. Du kan se min marker, han har sådan nogle liggende her, men altså, man sveder med dem, og de glider af og så videre, så jeg bruger dem ikke. Man får også noget hård hud og knæene igennem årene, og så må det ligesom gøre det ud for den beskyttelse. Så det er ikke noget problem, altså. Som gulvlægger, der får man jo slæbt nogle kilo på sådan en dag. Fordi folk, de kan jo godt lide linoleum. Så er det klart, de vil gerne have det nogle store stykker. Og så kan man ikke tage sådan en rulle som den her, hakke den op i småbidder, så bliver det jo fliser. Det er noget helt andet. Men nu sådan en som den her, den er ikke så slem. Det er faktisk kun en halv rulle. En hel rulle, den vejer et par 100 kilo, men så må man bare være et par stykker om at slæve den jo. Det handler bare om at bruge de rigtige løfteteknikker. Så jeg vil bare lige have den. Så er jeg lige får den slæbt op der, så er der ingen ben i det. Måske lige have den råbet. Sådan der. Svært kan det være. Jeg er lige ved at slibe noget stavparket her, og så bruger man sådan en gulvsliber som den her, og det kan jeg nok høre, det er en ting, der larmer, så man skal i virkeligheden have noget høreværn og noget maske på og så videre, briller og hvad ved jeg, men nu mangler jeg bare lidt. Jeg tager bare lidt i dag, så det bliver en anden god gang. Det ligger ud i bilen, alt det her sikkerhedsting der. Og en anden gang, det kunne være, hvis der var fernis. Det er sådan noget gammelt gulv med fernis. Der skal man altså lige tænke sig om en ekstra gang. Det her, det er bare noget helt nyt stavparket, der lige skal slibes en gang. Så skal der egentlig også sidde en støvpose her, ikke? Men det er nok julemanden, der er rent med den. Det kan være, at der også har en girlander op. Nej. Når man sådan lægger linoleum, så ligger man jo sådan set hele dagen i det, man kunne kalde nogle ubekvemme arbejdsstillinger, men altså, det er jo ikke noget, man ikke kan vende sig til. Det skulle lige være, når man har været under sydens sol sådan på langs i 14 dage, og så man kommer tilbage, så skal man da lige rette ryggen, men altså, det er ikke noget problem. Så er der også knæene, men de har fået det hårde ud, de skal have, så ellers er det mest ryggen. Der er nogen, der får ondt i lænden, nogen, der får ondt i ryggen, og andre, de får ondt i... Nå, pjat. Skal vi lige have skåret det her. Nå, så hvis I lige skal have bord med om sikkerhed her fra manden på gulvet, så vil jeg sige, at der sker ikke noget vel. Der er lidt støv, og der er lidt støj, og man skal selvfølgelig passe på, at man ikke skærer sig på kniven
fingrene eller i øjet, når man arbejder med den, ikke? Men så skal man passe på sin ryg, og man skal passe på sin knæ. Det skal man også, når man ordner have, så... Ej, der sker ikke noget. Det gør der ikke. Hvor svært kan det være? Nej. Bare lige kigge sig for, så sker der ikke noget der.